Arkæologiske udgravninger har vist, at ligeværdigt samarbejde det kan finde sted. For vi skal jo huske, at vi altså har at gøre med to vidt forskellige dyr. Et byttedyr og en rovfugl. Man har falken på, mens at man kan styre hesten med den anden. Så please stay seated lidt her, og det er altså ikke fordi, at hun har øl. Det er, at sorteren her, den er faktisk kendt for at få noget, som man kalder for en ufrivillig, så det er min handske. Så skal hun altså lige have hjælp til en gang imellem, et hvidt fald på ryggen, og nogle hvide markeringer under vingerne. Jo. Så vi er lidt svært trækken af Nordjylland. Det er ikke rigtig nogen høje bjergbetoger, og så meget op. Så er der ganger og klør, og et gigantisk næb for at kunne åbne den her skab. De unge havørne, de ser ikke helt sådan her ud. Jeg har været fjertlagt, og han vil meget gerne bestemme over alle de andre havørne. Selvom han er mindst, så er der altså også den bestemt. Sådan der. Ja, det er ikke lov. Ja, vi befinder os i øjeblikket nede i Fossdalen. Det er